Vi skal se, hvad for noget mad, vi godt kan lide og ikke kan lide. Ja, det er meatballs, det Ja. Det ligner sådan, vi kan tage meatballs faktisk. ja. Jeg elsker det. Dudum, yes. Dudum. Der er beans i. Også dem der, det er sådan bare lasagne på en måde. Salat, der er tomater i. Jeg kan ikke lide tomater. Jeg kan heller ikke lide løg. Der er sådan helt meget en stor løg, så nej. Pas. For det ting, det smager godt. Pasta, 100p. Nudler, ja. Hvad var det? Det der, det er klamt. Det ser usundt ud, hva'? Ja, ris med de her trekanter i. Det med det. Okay, fint. Ja, det. Yes. Hotdogs, men kan du lide det gule mustard? Ja, jeg elsker sennep. Det hedder det ikke sennep på dansk. Sennep på dansk. Hamburgers. Fries med smiley på. Nej, den er ikke grillet. Det er tomater af. Nå, det var også hvad for noget mad, vi godt kan lide. Vi ses!